allesammen, og velkommen til den her video. I dag har jeg sammensat en booty workout på 3 minutter til dig. Det vil altså sige, at den er super hurtigt overstået, men den er også mega, mega effektiv. Jeg elsker personligt alle de her øvelser, og de har virkelig hjulpet mig til at få en mere fast og rund numse. Ikke også? Jo. Jeg har længe overvejet at lave sådan lidt mere træningsvideoer. Jeg har lavet en video, hvor jeg laver 200 mavebøjninger hver dag i 30 dage. I kan se den her ved kortet. Og den kunne I godt lide, så nu prøver jeg mig lige med sådan her lille booty workout rutine. Og det her, det er altså en video, I kan komme tilbage til, når I lige føler, at I lige skal have noget numse workout. Og jeg vil nok sige, at det er en god idé at lave den her rutine, som jeg viser til i dag, omkring 3-4 gange om ugen. Så kan I i hvert fald godt komme til at se nogle resultater. Så lad os komme i gang. Numse workout. Jeg håber, I kan mærke det i bagdelen. Jeg vil som sagt gerne lave flere af sådan nogle her træningsvideoer, så må endelig skrive ned i kommentaren, hvis det er noget, I vil se, og også hvilke typer videoer, I vil se. Så tusind tak, fordi du så med, og så ses vi bare i min næste video. Hej hej!